Hej, velkommen til Salon Nora. I dag jeg har Helsen, som er så gerne at tabe sig cirka 20 kilo. Ja. Ja. Du er måske 90 kilo nu. Ja. Ja. Tror jeg. Og så har vi lavet en rapport for, at vi starter det her, så at jeg har nogle ufulde her, som Helen har fået skrive, har skrevet, så jeg har fået ligesom lister. Så derfor at det her teknik, som jeg skal starte for Helen, er NLP, det kalder neuroprogramlogistik, hvor jeg skal have billeder af Helen for at skære det her chokolade. Uafhængighed, ja, væk, eller hvad mere, flueboller og kage. Så jeg har lagt en kage her foran hen, som man kan sige er kage, og for at få ligesom forestille dig, at hvad er det for nogle forbindelser mellem dig og det her kage. Men for det, vi har skåret det her forbindelser mellem dig og kage, og så jeg vil bede dig en afslappet luk øjne. Så afslapper du bare, mens du sidder det her. Og så kan du føle bare ligesom slippe alt det her spænding i din krop. Og føler bare sensationen i din hele krop nu. Og mærker, det her der tynger dig i din krop, at du kan begynde at slippe. Det er fint. Vi har alle sammen har spænding i vores krop, og du kan efterhånden glippe slip på alt det her spænding, du har haft i din helt egen tempo nu. Det er godt. Mærker for dem, du på hver eneste undermænd kan tillade dig selv at give slip på den hele og gå til dybe tilstanden og behagelig af spænding og velvære. Så træk vejret dybt på din næse og puste det ud fra munden. Og fint. Ja, en gang til. Det er rigtig fint. Ja. En gang til. Ja. Det er godt. Slap af hele din ansigt. Øjne, næse, munden, øre, halsen, din skulder, din arm, din ryggen, din mave, din fødder og din tæer. Godt. Du kan blot lade dine tanker, der må der komme op og se at flytte dem. Som skud på en sommerhimmel. Det er ikke vigtigt. Det er fint. Det er godt, at du kan bare slippe og slappe endnu mere af. Mens du går dybere og dybere. En afslappet tilstand. Det er meget fint. Og fordi du nu kan du slippe på alt det her spænding. Og alt hvad der indtil nu, der er tunge dig. Der i dybere og dybere tilstand af afspænding og velvære. Det er rigtig fint. Din fokus på, hvad der er umiddelbart vigtigt for dig, og den her øre indre opmærksomhed forårsager, at du i nu høj grad kan føle dig helt og kontakt med dig selv. Det er meget. Så forestil dig nu, foran dig nu, det her chokolade, og det her Nutella, som du er rigtig, rigtig glad for. Okay, der står foran dig. Kig det her. Hvad kan det være forbindelse mellem dig? Det kan være ligesom en barn, eller et eller andet hjerne, eller måske vand. Det
der står et stykke chokolade foran en, så får man hurtigt ved det, og bliver hurtigt frisk og kan klare arbejdet uden at spise. Ja. Men nu vil jeg bede dig for det her, både din visualisering og din genetisk mærker. Hvad er det her forbinder sig med dig? Med det her chokolade, nutella og kage foran dig? Så finder nogen ligesom en bånd. Det kan være hjerte til hjerte, eller forbinder sig ligesom, beskriv, hvad er det her lave følelser, at der er nogen forbindelse dig mellem det her chokolade, hvor er jo ro. Ja. Ro. Tryghed. Ja. Ja. Så bliver stresset. Ja. Så kan jeg godt finde på at tage lidt for meget chokolade eller kage. Ja. Og så fortsætter den her tryghed mellem dig, det er ligesom en ting. Det kan være ligesom bånden, hvor det kan måske være, fordi du skal skære det her bånd. At det måske er, at der er en jern eller nogle tråd mellem dig på det her chokolade. Det er ligesom sådan en tråd. Ja. En klæder over min saks. Ja, og du vil gerne bruge saks der klipperne. Ja. Okay. Så jeg kun tager en gang ind på det her, og det er måske på en ordentlig måde, ja, så jeg ikke bliver afhængig. Ja, tak. Kvendigt. Hvor du kan klippe det her bånd, tråd det her, ikke? Og nu vil jeg bede dig at forklare lidt mere, hvad er det her positive, den her kage nu taler for dig, som du kan måske at, vil savne det? Jeg tror egentlig ikke, jeg vil savne, hvis jeg bare husker at spise noget ordentligt andet. Ja. Fordi så bliver jeg jo mæt, så bliver jeg jo sulten. Ja. Altså det er jo noget med, at jeg har brugt det til at slukke en hurtig sult. Ja. Ikke måske egentlig kun fordi jeg kun har længtes efter at få det, men fordi jeg bare har været sulten. Ja. Jeg kunne godt sætte et æble foran den, så kan jeg også men diskutere helt, om jeg ville få samme effekt, kunne jeg have følt, fordi et andet trøste mig måske lidt mere. Det bliver noget hurtigere. Ja, godt. Så er du klar til at klippe det her bånd mellem dig, tråd mellem dig, chokolade, nutella, og for at du kan gå videre for at få din sønne liv. Sådan er det jo en flotte slanke krop tilbage, som jeg har haft. Yes. Så er du klar til, hvad for nogle sakser? Det skal være store sakser, eller bare lille sakser? Det skal være sådan en gylden saks. Godt. Så er du klar, når jeg tæller 1 til 3, så er du klar. 1, 2, 3. Godt. Ja, hvad har du fyldt nu? Når du klipper det her bånd mellem dig? Lille. Ja. Fordi du binder mig fast i noget afhængighed, jeg ikke har lyst til. Så forestil dig den her tråd, der har stadigvæk, der er suget rundt. Det har brug for nogle connection, forbindelser mellem dig til den rigtige ting, den rigtige vare, det rigtige fødder, den rigtige positiv, som der kan give dig sammenhæng og mad til hinanden, og du føler, at der er den rigtige vej. Så kig du til højre. Drejer du? Ja, det er en krop. Ja. Du drejer til højre. Så har det nogle frugter. Ja, rødder. Ja, frugter. Ja, så det er frugter. Rødder og ananas. Ja, og så alle ting med frugter, der er sundere der. Og den her tråd, så forestiller det den forbindelse med det, alt det her frugt. Selvom du er travl, så lukker du øjnene, og så lukker du travl, og så selvom du er har ikke tid til at spise og lave mad, så har du stadigvæk tænkt på, at det her den retter for dig, fordi du forbinder sig nu af din tråd med det her fødder, med det her sunde ting. Så mærker den her forbindelse mellem dig, det er ligesom det forbindelse og smelter hinanden det her tråd mellem det her mad, sund mad og jeg ser jordbærmango og kugle. Ja, og godt. Ananas. Ja. Så den her bånd og den her tråd, så går det er stærkere. Hvis det har nogle farver, så giver nogle farver. Hvis der er nogle lød, så giver nogle lød. Grøn. Ja. Og så hvis det her tråd, det er lille, så går det store tykker, så det er ligesom mere stærkere mellem dig og det her. Tykbånd. Ja, fint. Og så kigger du til venstre foran dig her lidt.
den her kære Nutella, det hele her, det har også nogle forbindelser mellem citronen, så det er forbindelser, at den nu aner. Så fulder du det her Nutella, at det ikke er sådan, at man skal bare lade den bare være. Så forestiller den her, der har nogle forbindelser her, tre dimensioner, som det er forbindelse hinanden, det er med til hinanden, så føler du ikke, at de siger, nej, det er synd, jeg er ikke savner mere, fordi det her jo matcher det hinanden, om du matcher på en anden måde. Mm-hmm. Så føler du ikke savner mere det her Nutella, du ikke føler ligesom, jeg skal have det her Nutella. Det er det, der har slanke, der har en gang vil brug for det, sådan er det. Ja, jeg har passeret det væk. Ja, godt. Og så kigger du i din fremtid der. Ja. Din fremtid. Og så lukker du øjnene og forestiller nu, hvordan du har det nu, at du har det godt med alt det her. Sund og rask, huden og kroppen, ja. Tanker, jeg begynder lige at have gjort det. Godt. Jeg var 32. Ja, ja. For 24 år siden. Ja. Så tænk på nu. Alt det her mad, og hvad du laver, og hvad du skal lave i fremtiden, hvordan du er aktivitet, du cykler, og du tænker på, hvordan du skal spise hver dag, hvor stor portion du skal spise, og du drikker med masser af vand, og du tænker på alt det der, du putter i munden, og hvor stor portionen, og drikker vand, hvor du spiser, og du aftespiser, så du drikker vand, så er den portion, du spiser, er det bare små portion, ligesom en stor af mine hænder her. Så at det giver dig, ligesom, okay, det her min mave, det skal vende sig til en små portion hver gang, hvor du er, kunne spise hver en time eller hver to timer. Mærker den her følelse, at det her, at du har aftalt med din krop, med din ubevisning, det er det, du er i gang med, for at det her, din mål for, at du bliver slanker og taber cirka 20 kilo, og du kan opnå den hurtigt som muligt. Så fortsæt dig nu, det er 2 uger fra nu af. Vi er 14 dage fra nu af. Mærker din krop. Du måske er begyndt at veje hver 14 dage, så du kan se, hvor meget du taber. Og du kan mærke, at din krop lader. Og du kan mærke, at du føler bare så fuldstændig masse energi. Du føler lader, du føler sundere, du føler så fantastisk. Brug al din sensor, din kinetisk, din visualisering nu. For det er god lyd af, at jeg får kommet ind noget væske i kroppen, og jeg er mere frisk, mere glad og mere overskud. Så har vi nogle smerter i nakken og ryggen, og vi også tilføjer vægt, og jeg spiser sundere, så det bliver så belastet. Ja, det er fint. Ja. Og så går fremad, din mund er fra nu af, hvordan du har det nu. Ja, på al din sensation, din kinetik, din visualisering, hvordan du har det nu. Jeg står til mig, så jeg tabte 10 kilo. Ja, og så på din Audi, måske der er nogen, der siger til dig, at hvor det føler ligesom, wow, du der ser godt ud, kan man sige, nogle former din krop, og du spiser sundere, og du spiser små portioner, du er mere glad og smiler, du føler aktiv. Så hvis det her billeder nu, associer det her billeder, og så hvis der er nogle billeder, giv nogle billeder, hvis der er nogle lyd, så giv nogle lyd, ja, yeah. Der er klar på, der er på skud.